Jeg synes, det er et godt redskab. Der er mange muligheder i det, men der er også nogle begrænsninger. Man skal tænke på, at soccerwaven den skal stå på et meget jævnt underlag, for ellers får bolden ikke lige det forløb ind i den, som gør, at den bliver løftet op i luften. Den rammer nemt oppe i bølgen, kan man sige, og kommer tilbage uden at blive løftet. Formålet er jo, at man kan øve nogle skud, som man ikke kan øve, hvis man er alene. Altså, den lægger op til, at man kan lave flugter, man kan lave vendinger, man kan lave førstebøjninger, man kan lave aflevering med brystet for den sags skyld, man kan også lave hovedstød. Den er ikke så nem at bruge til de sidste ting, som for eksempel den M-station, som vi tidligere har testet. Den har den gode side, at den er meget nem at tage med ud. En enkelt af to spillere selv, børn, kan faktisk slæbe den med ud på banen, og det vil sige, at de kan lave noget individuel træning. Jeg kan sagtens se den brugt i en klub, masser af klubber. Det kan være en træner, som sætter nogle spillere til at træne selv med den. Hvis han deler op i grupper, for eksempel, så kan de sagtens stå og bruge den selv, mens han tager sig af noget andet. Men han kan også godt bruge den, mens han selv er der og instruerer. Og det er selvfølgelig vigtigt, at han instruerer i de spark, der skal sparkes i, hvis det er flugter, for eksempel. Hvordan gør man det? Jeg synes, at spillerne ved første øjekast er lidt kritiske over for den, fordi jeg tror, de har lidt svært ved at ramme bolden rigtig ind, men det er jo ind i bølgen, men det er jo kun et spørgsmål om træning, vil jeg sige, for på den måde får man også trænet sin aflevering, sådan at den bliver meget præcis. Jeg er sikker på, at flere gange man bruger den, jo bedre bliver man til at bruge den.